Det er Jackass Edition med vores ven Jeg er Bruno, ja, jeg er mega sej, Nu er verden lige på toilet. Derfor har han givet mig overtagelsen. Og nu skal vi så... Det var meget undskyld. Mindre fejltagelse. Det var maskot, han har det med at tage mine ting. Så ja, og nu er det showet. Og så fanden maskot! Nu er jeg. Det var så sjovt denne her gang. Jeg håber, I har nydt det og glæder os til at vente mere fra os.